så er vi jo på vej ud at fiske igen der, og så må vi jo se, om vi kan få en havred eller to i tale. Det kunne være lækkert. Så, men det vil tiden jo vise. Så følg med. Ja, så er vi på kysten, og der er godt nok lavvand i dag nu. Men tidevandet skulle komme ind, så det bliver sgu lige spændende at se, om der lige skulle være en enkelt eller måske to, der lige har lyst til at lege en time eller to. Ja, jeg har på første kast. Ja, en til. Ja. En guppy. Så har jeg den. Nå, det var lige et kort telefonopkald. Vi er på igen, og der er stadig pis lavvandet. Der var den. Jeg havde den. Jeg havde kraftet mig igen. Kom så. Så er den der. Ja. Jeg tror, den er på mål. Men det var langt ude. Ja, en mere. Ja, super. Der er lige mere størrelse på ham her. Og flyvefisk. Ja. Ja, han er på vej ind. Ja, han er 5 meter ude eller sådan noget. Han kommer her. Det går lidt tilbage. Ja. Lad være med at have din start med, eller bremse fra start. Ja, det er fint. Jeg skal lige have ham op igen til overfladen. Ja, men Han er hissig. han er ikke færdig. Den er ikke færdig. Ja, eller han eller hun, ja. Så. Du lige have tanken igen her. Han skal bare ud. Ja, så går turen hjemme. Fed dag. 5 fisk. Hvad mere kan man bede om? Det er jo bare lækkert. Tror jeg tager ud igen her fredag den 22. december. Og lige prøve at se, om jeg kan lave hattrick og tage 5 fisk mere. Må ikke det kan lade sig gøre. Fedt, at I ser med. Tak for det.